tredjedelarbetet som ingår i denna PhD. Tack. Tusind tak, Bertil. Som sagt, så hedder jeg Damoun. Jeg har udført et PhD-studie inden for det, som Bertil snakkede om, intracranial meningiomer, VEGF-A pathway og peritumoral hjernedæmme. Det er i sin hovedsagelighed foregået på neurokirurgisk klinik og på neuropatologisk laboratorium her på Rigshospitalet. I min præsentation her, som skal vare cirka en halv times tid, så skal jeg kort fortælle lidt om baggrunden for arbejdet. Så vil jeg gennemgå de tre artiklerne, som Bertil netop refererede til, og til slut så vil jeg konkludere lidt på vores resultater. Som nævnt, så undersøger vi det, eller har jeg undersøgt de her intracranielle hjernetumorer, som vi kalder meningiomer. Det er en vældig hyppig form for hjernetumor. Den er den næst hyppigste hjernetumorform, og den udvikler sig fra acne-edema-cellerne, som er en del af hjernehinderne. Netop derfor så ser man det så typisk intracranielt i cirka 9 ud af 10 tilfælde, men nogle af dem ser man altså også i relation til rygmarven. Det har så været de intracranielle, som jeg har været specielt interesseret i. Det er typisk en hjernetumor, som man ser hos voksne personer, ser den stort set ikke hos børn, og den er overrepræsenteret hos kvinder. Der er cirka 2-3 gange så mange kvinder, som får meningiomer i forhold til mænd. Og bare det i sig selv er jo ganske interessant. Man inddeler de her meningiomer i tre kriterier efter WHO's retningslinjer i grad 1, 2 og 3. Og som jeg nævnte, så er det overvejende en godartet tumor. Det her mere end 90% af meningiomerne er godartet. Så er der en del, som er grad 2, og nogle få, som er det, man kalder for maligne eller anaplastiske, det er grad 3 meningiomer. Det, som er lidt interessant ved meningiomer, det er, selvom at de for mesteparten er godartet, så ser man altså recidiver, altså efter at man har fjernet operativt, så kan de vokse frem igen. I tillæg til det, så udvikler de også hjerneødem. Det er ellers noget, som man ofte ser for eksempel i relation til mere maligne hjernetumorer, som glioblastomer og sådan, men selv grad 1 meningiomer, altså de som er godartet, de kan udvikle et ganske massivt hjerneødem. På billedet her så ser I MR-scanninger fra en patient, som har et grad 1 meningiom, og øverst oppe, der har altså tegnet selve meningiomet ind, og det er jo for så vidt forholdsvis stort, men hvis I så ser nede her under, så er ødemet, som er tilkommet, det er mere end, det er endnu større end selve tumoren. Og det, at ødemet er der, det har medført, at man har fået midtlinjeforskydning af hjernen. Det er lateralventriklerne her, som man ser, som indeholder væske. Den ene her er trykket sammen, og man ser en midtlinjeoverskydning. Og som jeg også ser på det her billede, så er det næsten hele den ene hemisfære, som er ramt af det her ødemdannelse. Så selvom at meningiomer er ofte skudartet, så kan det give ganske store problemer for patienten. Der er så forskellige teorier omkring, hvorfor det her ødem opstår i meningiomer. Man har haft nogle teorier omkring sådan ren mekanik, tilførslen af arterier, obstruktion af vener og den type ting. Det, som er kommet lidt frem de senere årene, det er det her VEGF-A-proteinet. VEGF-A, det står, som Bertil nævnte, for vascular endothelial growth factor. Det er et protein eller et hormon, som
giver angiogenese, det vil sige, at det fører til proliferation eller vækst af kapillærer. I tillæg til det, så øger det også permeabiliteten imellem de her kar. Det vil sige, at karrene lækker væske. Før i tiden kaldte man VEGF-A for vascular permeability factor, netop på grund af dens egenskab med at øge permeabiliteten i karrene. Så vi har fremsat oprindeligt en hypotese om, at VEGF-A ville være forhøjet i hjernetumorer, som havde forhøjet hjerneødem. Som lidt ekstra kuriosum har vi også tænkt os at undersøge meningiomer, som var placeret i frontallappen, fordi at der er sådan lidt, i hvert fald anekdotisk, var der bevis for, at de oftere giver større ødemer. Og jeg selv var med til at se en patient, som fik et ganske voldsomt ødem, efter at man opererede hende for et frontalt meningiom. Derudover var vi også interesseret i de angiomatøse meningiomer, fordi at de, som navnet siger, er rige på kar, og at man i litteraturen var anført, at angiomatøse meningiomer ofte får eller giver hjerneødem. Så vi var også interesseret at se på de to undergrupper af meningiomer. Det materiale, som vi havde arbejdet med, det var meningiomtumorer, som blev fjernet fra 101 patienter. Patienter, som blev opereret her på Rigshospitalet. Vi var særligt interesseret i de patienter, som havde supratentuelle meningiomer, det vil sige meningiomer i relation til storhjernen, og de, som havde hjerneødem. I tillæg til det, så havde vi 10 kontrolpatienter. Det var nogen, som var blevet opereret for epilepsi, og man havde fjernet noget af temporallappen. Og derefter så havde vi ikke påvist noget patologisk i de her vævsnit, så dem valgte vi at bruge som kontrol. Som I kan se her på den her tabel, så lignede vores population altså meget godt det, som man ville forvente i en meningiom population. Mange flere kvinder end mænd, og en forholdsvis høj alder. Jeg kan nævne, at lidt over halvdelen af de her meningiompatienter, de blev behandlet med steroid eller prednisolon. Det er en behandling, som man giver for at nedbringe ødemet. Prednisolon, det kan være med til at tætne tight junctions imellem kapillærerne, sådan så at kar, som lægger mindre, eller i hvert fald sørger for, at der kommer mindre væske ud i hjernen. Det er ikke altid, at det hjælper på ødem, som danner sig omkring meningiomer, og vi var interesseret i at vide, om det her havde en indflydelse på vores resultater. Det, som vi fandt ud af, det var, at det var de patienter, som havde store hjernetumorer og meget ødem, som typisk havde fået prednisolonbehandling, men når vi så korrigerede for størrelsen af tumor og ødemdannelse, altså regnede et ødemindeks ud, så var der ikke nogen forskel på patienter, som fik stivudbehandling, og de, som ikke fik stivudbehandling. Nu nævnte jeg i starten, at man inddeler meningiomer efter WHO's retningslinjer i grad 1, 2 og 3. Der er altså nogle undergrupper af de her meningiomer. Det, som I kan se, de tre øverste her, det er nogle af de maligne eller grad 3 meningiomerne, og de atypiske og kortoide, de hører så til gruppe eller grad 2 meningiomer. De resterende er altså grad 1 meningiomer, og det, som I kan se her, det er, at som forventet, så havde vi ikke voldsomt mange grad 3 meningiomer, overvejende materiale bestod af grad 1 meningiomer. Jeg har også inddelt meningiomerne efter deres placering. Igen, så havde vi ganske mange frontale meningiomer, og det kan man så sige, det er jo ikke så overraskende, når man tænker på, at frontallapperne egentlig dækker et ganske stort område af hjernen, og ligeledes så havde man ikke så mange infratentorielle meningiomer, altså i relation til lillehjernen, da
Ja, det er et mindre område, som bliver dækket der. Vi målte så VEGF-A-protein og messenger-RNA både i vores meningiomer og i vores kontrolvæv. Og det, som var slående, det var, at begge dele var signifikant højere i meningiomerne. Og det ser I så her, at det her det er proteinet, og så kan man sige, så målte vi messenger-RNA'et på tre forskellige måder. Og det I så ser her, det er, at meningiomerne havde tydeligvis meget højere niveau af protein og messenger-RNA. Når man så delte det ind i de her undergrupper, så er der to ting, der træder frem. Det ene, det er, at de her angiomatøse meningiomer, de ser ud til at have et ganske højt ødemindeks, altså vældig meget ødemdannelse i forhold til tumorstørrelsen. Og det har de her sekretoriske meningiomer også, som er en anden undergruppe, som også er kendt for at give ødem. Desværre så var det ikke særlig mange angiomatøse og sekretoriske meningiomer, som vi havde til rådighed, eftersom at det er forholdsvis sjældne grad 1 meningiomer. Og derfor så kunne vi kunne ikke få noget signifikant resultat ud af det her. Det gav ikke mening at regne statistik på det. Vi prøvede at slå de angiomatøse og sekretoriske meningiomer sammen, men stadigvæk var det ikke nok. Så det gav anledning til, at vi senere undersøgte det her lidt nærmere. Vi skal komme tilbage til artikel nummer 3. WHO grad 2 meningiomer, de har jo en højere risiko for at recidivere, og der har også været fremsat påstande om, at de også kan give mere ødemdannelse. Men det kunne vi altså ikke påvise i vores materiale. Grad 2 meningiomerne, de havde lige så stort ødem som grad 1 meningiomerne. Desværre så var der ikke nogen grad 3 meningiomer med MR-scanning, så dem fik vi ikke beregnet det på. Når vi så på sådan lidt statistikken bag det her, og så på korrelationen mellem de her parametre, som vi havde målt på, så fandt vi, at der var en signifikant sammenhæng mellem VEGF-A og ødem, og der var også en signifikant sammenhæng mellem kapillærlængde og ødem. Det gjorde jo så, at vi vendte tilbage og gik lidt mere i dybden med det her VEGF-A i artikel 3. I mellemtiden så valgte vi at lave et metodestudie, fordi at vi i forbindelse med det første arbejde brugte en ny metode. Branched DNA hybridization. Den metode var ikke tidligere blevet sammenlignet med standardmetoden, som så er real-time quantitative PCR. Og i og med, at det arbejde ikke var blevet udført tidligere, så tænkte vi, at vi ville være ekstra grundige og undersøge det her. Branched DNA hybridization er en teknik, som er baseret på, at man først og fremmest renser sit messenger RNA op, og det her homogenat, det lægger man så ned i en brønd og tilsætter nogle proteiner eller nogle prober, som følger med det her assay-kit. Derved så bliver RNA'et, det bliver bundet til bunden i brønden her. Det næste trin, der gør man det, at man tilsætter nogle amplifikationsprober, og jeg ved ikke, om I kan forestille jer, at det her, det er sådan nogle, det ligner lidt nåletræer, ikke sant? Med lidt god vilje, som sætter sig på RNA'et. Så man amplificerer signalet ved at plante en lille skår oven på hver RNA, og derved så får man så et kraftigere signal, end man ville have fået ud ellers. Så tilsætter man et substrat, som reagerer med de her label probes, og derved ændrer farve, så måler man på den her farveændring. Og derved får man et kvantitativt svar på, hvor meget RNA man havde. Så der undersøger man altså RNA'et direkte, kan man sige. Ved RT-qPCR så er metoden lidt anderledes. Der starter man igen med sit RNA, men man reverse transkriberer det, det vil sige, at man
oversætter det til DNA, det som man kalder komplementær DNA. Når man så har oversat det til DNA, så laver man det, der hedder en polymerase chain reaction. Det er en proces, hvor at man kopierer, altså man laver flere kopier af det her DNA, som man har lavet. Så bliver det lidt vanskeligt, fordi at så det her, den her graf, som I ser her, det er en masse forskellige prøver, som er blevet analyseret, og så har man sat den her PCR-reaktion i gang, og det I så ser på et tidspunkt, så får man sådan lineære grafer her. Og når man får det, så er det fordi, at for hver gang man laver en PCR-reaktion, for hver cyklus man kører igennem, så fordobler man i teorien mængden af DNA. Og så kan man så aflæse det på et vist tidspunkt, og så kan man sammenligne de her resultater med hinanden, og på den måde får man sådan kvantiteret mængden af DNA, og derved også RNA. Så i bund og grund, så er RT-qPCR, det er en lidt indirekte metode at måle RNA på. Som I kan høre, så var det to vidt forskellige metoder, og det som vi brød vores hjerner lidt med, det var, hvordan skal vi undersøge det her, altså sammenligne dem med hinanden. Det var lidt vanskeligt. Så det vi valgte at gøre, det var, at vi lavede en, vi lavede fire fortyndingsserier, hvor at vi halverede koncentrationen for hver gang, og der ville vi så også forvente, at så ville vi have et signal, som skulle være halvt så stort. Og så lavede vi, så undersøgte vi det her med den nye metode og med standardmetoden. Og det som vi ser her, det er de her næsten lineære grafer, som vi fik ud, og derved så passede de to undersøgelser altså meget godt med det forventelige. Det var vi ganske tilfredse med. Det er RT-PCR, der var en enkelt af prøverne her, den her sample 1, den lå ikke helt på en lige linje, og det er den, som gør, at resultaterne her ikke så helt lige så fine ud som med den nye metode. Så gjorde vi også det, at vi tog 10 meningiomer og 10 kontrolvæv og målte VEGF-A i dem. Og så sammenlignede vi resultaterne i de to metoder. Så her ud af x-aksen, så ser I så den nye metode, værdierne der, og så i det samme, i de samme vævsprøver har vi så kørt den standardmetode ud af y-aksen. Og det ligger signifikant langs den her lineære regressionslinje. Så det vi konkluderede med, det var, at de to metoder gav lignende resultater. Der var dog fordele og ulemper ved begge metoder. Den nye metode, den kan bruges på flere forskellige præparattyper. Altså man kan have blod, man kan have frosenvæv, man kan have paraffinsnit, kan man i teorien måle på. Desuden så var det enkelt forstået på den måde, at man får et kit udleveret, og det er forholdsvis lige til at gå til. Desuden så havde man ganske lidt tidsforbrug med det her. Det tog 3 dage, men hver dag så havde man egentlig bare et par timer og skulle sætte det her assay i gang, og så kørte det egentlig af sig selv. Fordelene ved den gamle metode, det var så, at hvis man forventer, at det væv, som man analyserer, at resultaterne i det, altså mængden af RNA, er vældig forskellige, sådan som man har for eksempel meget lavt i den ene prøve og vældig høje resultater fra den anden prøve, så var det altså lettere at bruge RT-qPCR. Den nye metode, som vi brugte, den har et lidt mindre vindue, hvor man kan måle i, og der var vi nogle gange nødt til at køre prøverne om, fordi de lå uden for det her målingsvindue. Desuden så er RT-qPCR ganske billig, så hvis man har råd til at betale for en laborant eller biolog, så kunne man spare ganske mange penge på selve kittene. Og så er det også muligt at finjustere det lidt mere med standardmetoden. Vi var meget glade for at køre for med den nye. Det fungerede rigtig godt. Det tredje studie, det byggede så der byggede vi videre på det første studie. Her der undersøgte vi så VEGF-A pathway lidt mere i dybden med det.
Som jeg nævnte, så var det lidt interessant, at de angiomatøse og til dels også de sekretoriske meningiomer havde større eller havde en tendens til at have større hjerneødem, så derfor så valgte vi at indsamle endnu flere angiomatøse meningiomer og at undersøge dem på samme måde som. Desuden så er der en koreceptor ved navn neopilin 1, som hjælper VEGF-A til at sætte sig fast på receptor 2, og som måske også rent faktisk altså forstærker virkningen af VEGF-A. Det nævnte jeg ikke med den første artikel, men der havde vi et lidt specielt resultat, hvor når vi målte vandmængden i selve meningiomerne, så viste det sig, at kvindernes meningiomer indeholdt mere vand end mændenes, men hos mændene så var VEGF-niveauet højere. Så det var en lidt spøjs og sådan modsat sammenhæng, så det, og på grund af de her kønsforskelle, som er hos meningiompatienter, så valgte vi også at undersøge mængden af progesteron- og østrogenreceptorer i den her population. Som I kan se her, så lykkedes det os at finde en god del flere angiomatøse og en enkelt ekstra sekretorisk meningiom. Og 10 af dem havde vi så også MR-skærninger på. Som I kan se, fordelingen er stort set den samme som de ikke angiomatøse. Aldersmæssigt er det også det samme. Tumorerne havde samme størrelse, men der hvor det, det virkelig rykker, det er på hjerneødemsmængden. Der var næsten en halv liter større hjerneødem på de angiomatøse meningiomer end de ikke angiomatøse. Det er ikke sagt, at de her patienter havde en halv liter vand ekstra i hovedet, det havde de ikke, men det ramte område var meget større. Og det ser man så også på ødemindekset her, at det var meget højere. Så det var jo egentlig, som litteraturen foreskrev, at de angiomatøse meningiomer havde mere hjerneødem. Her der ser I så de parametre, som vi undersøgte. Vi forventede jo egentlig også, at de angiomatøse meningiomer ville have endnu flere kapillærer. Jeg synes, det var lidt overraskende, at det var 6 gange så mange kar, når man sammenlignede med de ikke angiomatøse meningiomer. Desuden så var der meget mere VEGF-A messenger-RNA, og VEGF-receptor 2-proteinet var meget højere. Nu husker I sikkert, at jeg sagde, at de her receptorer sad jo på karrene. Så der kan man sige, at der var flere kar, så burde der også være flere receptorer. Ja, men det hænger ikke helt sammen med, at selvom vi korrigerer for, at der var 6 gange så mange kar, så var der altså fortsat ganske betydeligt mere VEGF-receptor 2-protein. En anden ting, som var interessant, det var mængden af neopilin 1, altså den her K-receptor. Der var meget lavere forekomst af proteinet i de angiomatøse meningiomer i forhold til de ikke-angiomatøse meningiomer. Og her der må I tænke på, at neopilin 1 det sidder ligesom VEGF-receptor 2, på indsiden af karrene, så selvom at de angiomatøse meningiomer havde meget længere kar, så havde de færre, så havde de mindre neopilin 1. Det her det er så et eksempel. Okay. Heroppe der ser I et ikke angiomatøs meningiom, og hernede så ser I så et angiomatøs meningiom. De her to snit, der har vi farvet med CD34. Det farver specifikt for endotelceller. Så det er kar, som er blevet farvet her. Og der ser vi jo så, at forekomsten af kar i de angiomatøse meningiomer var meget højere end de ikke angiomatøse. Et par ord omkring receptorerne. Det er et billede af et meningiom, som næsten ikke havde nogen progesteronreceptorer. Og hernede har vi så et meningiom, som havde, hvor næsten alle cellerne udtrykte progesteronreceptorer. Det var helt tydeligt, at de var inddelt i to grupper, vores meningiomer. En gruppe, som havde
progesteron, og en gruppe, som næsten ikke havde progesteron. Fandt ikke rigtig nogen sammenhæng med nogen af de andre parametre. Så der er en forskel i meningiomerne, men man kan ikke helt sige, om det har nogen sammenhæng med hjerneødem eller ej. Der var næsten ikke noget udslag for østrogenreceptorer i vores materiale. Hvis jeg så skal konkludere lidt på det her, så mener vi, at VEGF-A pathway har betydning for dannelsen af hjerneødem. Og det er især, hvis man ser på VEGF-A, at det hæfter sig på VEGF-receptor 2, og derigennem giver angiogenese flere kar, som lækker, og derved giver mere hjerneødem. Det, som man kalder vasogen hjerneødem. Neopilin 1 har så sådan en speciel dobbeltrolle i det her. Det er nemlig sådan, at neopilin 1 kan være med til at hjælpe VEGF-A og altså bidrage til den her proces, men et andet stof, som så hedder semaforin 3A, det binder også til neopilin 1. Og når det gør det, så hæmmer det dannelsen af kar. Og derved også hjerneødem. Muligvis også vækst. Og der er noget, som kan tyde på, at forholdet mellem VEGF-A og semaforin 3A, det kan være afgørende for, hvor meget neopilin 1, der bliver bundet, og det er den her pathway, der ligesom går igennem, eller om det er den her, som fortrinsvis går igennem. Så det, som jeg tror kan være fremtiden, det er, at man går ind og behandler specifikt for VEGF-A og dets receptorer. Det kan man gøre ved for eksempel at bruge en specifik VEGF-A-hæmmer. Der er allerede et stof på markedet, som bliver brugt til adjuverende behandling ved forskellige typer af malign cancer. Det er ikke brugt specifikt mod ødem, men der er måske en fremtid i det der. Det skal jeg ikke kunne sige noget om. Der må mere forskning på området. Desuden så er der ved at komme nogle nyere produkter på markedet, som er specifikke over for VEGF-A-receptorerne og hæmmer dem. Så det er jo en anden måde at hæmme VEGF-A-pathway på. Så jeg tror, det er to områder, som kan være spændende at følge med i fremtiden. Og også det her med undersøgelse af semaforin 3A og dets betydning for hjerneødem. Og med de ord så vil jeg gerne afslutte den første præsentation her og sige tak til Neurokirurgisk Klinik, Neuropatologisk Laboratorium og også en tak til Radiologisk Klinik, som hjalp med i forbindelse med den her PhD. Specifikt vil jeg gerne takke mine tre vejledere. Tusind tak til dem. Og så vil jeg gerne nævne Henrik Dyrby og Lars Peter Sørensen, som var en stor hjælp i laboratoriet og har lært mig ganske meget om det. Tusind tak til jer. Carsten Thomsen og Peter Gillian fra røntgenafdelingen gav også en stor hånd med i forbindelse med analyse af MR-scanningerne, og Morten Andresen, dengang han var medicinstudent, så hjalp han også med at veje alle de her meningiomer, så det er også meget tak. Til slut vil jeg også give en tak til alle de fonde og legater, som var med til at støtte projektet, og uden hvis hjælp, det nok ikke havde været muligt at gennemføre. Ja, mange tak for mig første omgang. Selv er kanskje den mest usikre dataen i prosjektet ditt, og hva er kanskje begrensningen, den største begrensningen, hvis du kunne si litt om det? I den ideelle verden så kunne jeg godt ha tenkt meg at vi hadde haft hjernevev fra helt raske personer, eller friske, som man sier på norsk, for å kunne sammenligne det. Så det, altså vores kontrollvev, det er jo fra patienter som har epilepsi. Vi fandt jo ikke noget patologisk i vævet.
men jeg ville godt have haft noget helt normalt hjernevæv og målt på, og så set jamen, hvor meget er VEGF-forekomsten i normalt hjernevæv. Og ligeledes så kunne jeg godt have tænkt mig at have haft noget peritumoral væv fra de her patienter, som havde haft meningiomer, for at se, jamen, hvor meget VEGF er der egentlig så i det omkringliggende hjernevæv, altså det, som jo også er sygt at få i det. Vurderte dere for eksempel normale hjernehinder, og hvordan hadde det vært som kontroll? Det gjorde vi faktisk i noget af det første, kan man sige, det havde jo også været veldig fornuftigt. Der var en udfordring, og så kan man sige et andet aspekt, som gjorde, vi ikke valgte det. Udfordringen går ud på, at i hjernehinderne, så findes der ikke så mange celler. Det er jo meget bindevæv, som det består af. Og hvis vi skulle til at måle protein og messenger RNA i de få celler, der var, så ville vi sandsynligvis ikke få særlig meget ud. Ellers så måtte vi have taget vældig store mængder hjernehinder. Og det andet det var, at vi var interesseret i at se, jamen, hvordan er det egentlig i hjernen, fordi det er jo der, edemet opstår. Når det gjelder innhentingen av de kliniske dataene, hvordan er det her i København? Har dere egen sånn datafiler eller pasientregister eller elektroniske? Hvordan samler dere inn alle dataene? Jeg er jo selv veldig, veldig glad for elektronik, men jeg vil sige, i netop den her sammenhæng, så var jeg meget glad for, at da jeg indsamlede data, så var det meste i papirform. Fordi der var alt samlet i en kernejournal på patienten, og der kunne jeg så sidde og slå alt op i. Så det var egentlig sådan, jeg indhentede de dataene. MR-dataene, så har vi en database, hvor alle scanningerne lå inde. Så der kunne vi bruge dem. Så alt var heldigvis samlet. Det var bare et spørgsmål om at få gravet noget af det op fra kælderen. Hvis det havde været et projekt, hvor vi havde haft flere centre, så havde det sikkert været mere vanskeligt. Når det gjaldt selve biopsiene, hvordan er rutinen her på innsamling av biopsier, og det var både flosset og paraffinestøtt? Kan du si litt om logistikken der? Det fungerer heldigvis meget godt på den måde, at det, og det var en af forserne ved vores studie, eller det gjorde det lettere for mig, det var, at der er rutiner omkring, hvordan det her blev gjort. For i og med, at jeg var over på en neuropatologisk klinik, så fik de automatisk, at de får hele tumoren sendt over og foretager sig snitten der, og laver paraffinsnit og fryser ned og sådan. Så derfor så var det, at Henning og Helle lagde ind en protokol, hvor at der alle meningiomer, som kom ind, så blev der taget snit fra specifikt til mit projekt og lagt fra en kasse. Det har jo gått særlig også inn på sekretoriske angiomatøse, men Jummer, kan du bare gi litt sånn kort bakgrunn for hvordan den lakkede diagnostikken og særtrekkene ved de typer meningiomer? Det, som jeg viste på billedet før, så er der i de angiomatøse meningiomer er der ganske stor forekomst af RKAP, og i det sekretoriske, så kan man sige, så når man ser på billederne der er karrene ganske meget større, og det ser jo nærmest ud som om, at de giver et sekret fra sig, og der er i navnet. Så de to er man sådan set ikke i tvivl om, når man ser dem rent histologisk i forhold til de andre grupper. Det er jo slik at meningiomer kan ha mange av de ulike typene i seg. Ja. Var du med på noen sånne diskusjoner om det skal kalles angiomatøst og det skal kalles sekretorisk, eller om det var på en måte såpass lite av de områdene som gjorde at du kunne kalle for eksempel et vanlig behandlingsmeningiom? Hadde du noen sånne diskusjoner på om dette skulle inkluderes? Ja. Man kan si det vi gjorde jeg mener det var 2007, der var det jo at WHO udgav noen nye retningslinjer, og det er jo akkurat det tidspunkt, at vi innsamlede vores data. Heldigvis så er neuropatologisk laboratorium ganske opdateret, men alligevel så gjorde patologerne det, at de foretog en ny vurdering af alle meningiomerne, som var med i projektet,
Og det gjorde de blinde. Så de var ikke klar over, hvilken diagnose de havde stillet før. Og der gik de efter en helt nyeste kriterie. Så var det da gruppen med atypiske meningiomer, og der har vi liksom kalt det atypiske og koronide, da, som på en måte sammen, de, som de du har rubrisert der som atypiske. Kan du si litt om hva slags typer det var, eller hvilke kriterier som var gitt for å kalle det de atypiske? Ja, igjen så har vi gået frem efter WHO's kriterier, og der er det så et vis antal af celleproliferation, altså kernedelinger, der kan være nogle nekrotiske områder, sådan lidt karakterer, som man egentlig vil genfinde i maligne tumorer, men uden at det var udbredt. Men husker du om hvor stor andel som liksom var, for eksempel hvor stor andel av de svultene som var inne på grunn av høyt mitosetall? Var det noen hjerneinfiltrerende millioner, for eksempel? Har du noen tall for sånn, den fordelingen der? Ja. For det litt ulik måte å inndele de atypiske på. Ja. Det var, det hadde man taget med også, at hvis det var infiltration, som man kunne se, men det, som de er gået mest ud fra, det var de histologiske præparater. Så ikke så meget beskrivelsen fra Jeg har på følelsen at ofte er mitosetallet som kanskje er de som på en måte i største grad gjør at det blir atypisk. Det er en smaksak egentlig. Klart at jeg synes det er lettere å se tabeller med tall på. For nå må du liksom gå bort og så. Ja, det så det var bare sånn kommentar til måten å fremstille på, men det er jo en vanlig måte, men jeg synes det er litt tungt å lese. Ja. Så jeg hadde samme tallen bak her, for å si det sånn. Ja. Og kanskje også slått koroide sammen med de atypiske, for å si det sånn. Ja, det er smukt. Så litt over ditt pasientmateriale. Du har jo beskrevet egentlig greit det du har begrunnet med for hvorfor du valgte det, og det å ta biopsier av hjernen, det er jo ikke noe man gjør sånn uten videre. Så det kan jo få fatale konsekvenser. Det har vært en episode nå i Rikshospitalet i Trondheim, i Oslo blant annet. Var du med på noe den, når du fikk de preparatene, var du med liksom, på så hva slags patologi som kunne være, og hva som ville luket ut og sånt? Hadde du inntrykk av den patologien som kunne være der, og hvordan ble disse preparatene liksom, beskåret? Var du sikker på at det var ikke noe patologi i hele den skalken, eller kan du si litt om det? Det er jo litt derfor, at vi har tatt det med en flypesat eller en grænsat, når vi sier at det er, og det er derfor, vi ikke har kaldt det normale kontroller, for det kan vi jo aldrig garantere, at de er. Men den måde, vi udvalgte dem på, det var, at når vi fik de her snit ind, så blev vi så set igennem af neuropatologerne, og hvis de så ikke fandt noget direkte patologisk, hvis beskrivelsen, som gik tilbage, var, at der ikke var noget direkte patologisk i vævet, så valgte vi at bruge det. Men selvfølgelig, hvis du tager det snit og sætter det op ved siden af en helt normal temporal lap, så ser den ikke helt ligegyldigt. Det var en fascinerende metode. Du hadde ikke noen referanse på den. Kan du fortelle liksom litt hvordan dere utførte den, og hva slags begrensningene hadde, og hvordan du fant den metoden, og litt om metoden seg rett? Ja. Den metode, som Torpan og jeg refererer til, det er, at vi tog ca. 40 mg meningiomvæv, og så vejede vi det, og så varmede vi det op, og lod det stå opvarmet i ovnen i 48 timer, og så vejede vi det igen. Og ideen bag det, det var så at måle, hvor meget vand der er fordampet, og dermed måle vandindholdet i tumoren. Ideen bag det, det var, at når vi ser på MR-scanninger, så ser vi jo ikke, hvor meget vand der er. Vi ser, hvor stor en del af hjernen, som indeholder ekstra meget vand. Det, som vi var interesseret i her, det var at se, hvor meget vand indeholder man i tumoren. Det er rigtigt, der er ikke så meget referencemateriale på det her. Vi kendte en personen, som havde drevet med noget lignende tidligere, og det, som vi tænkte, det var, at det var interessant at have med,
ved siden af, netop fordi der var ikke så mange, der havde lavet det, og det var forholdsvis lige til at udføre. Tak. Jeg savner kanskje bare en referanse på det, så, ja. Men det slutt med det lå. En gang må jeg gjøre den første. Ja. litt fra over til RNA-analyser, det ikke mitt sterkeste felt, og jeg må si at det å være nevkirurg og kaste seg ut i det jo spennende. Du har altså to metoder, en klassisk og en med da, sånn kjemiluminescens, og dere har jo gjort det grunnlige sammenligninger, og det imponerende gjort. Jeg fikk en til å titte litt på der, og som kunne du kan ha en kommentar. Sjekket dere renheten på RNA, såkalt RIN-score? Ja, altså, sjekket dere, for det, hvis du kan sjekke liksom, på hvor defragmentert RNA, gjorde dere noen sånne målinger? Det sjovt å stille det spørsmålet, for vi har jo sendt det her inn til publikasjonen, og det var et av de spørsmålene som kom opp. Men det har vi ikke undersøkt. Nei, det kunne gå litt godt til. Bare et spørsmål. Hvis du bruker den Lumistar-metoden, er det fragmentert RNA? Er det en begrensning på begge metodene egentlig? Eller er Lumistar mer sensitiv på degradert, ettersom den kan brukes såpass lettvint også på formalinfiksert det? Det er jo det producenten sier. Mm. Det er egentlig det, som det går ud på. Vi lavede nogle tests i begyndelsen på formalinfiksert væv. Og følte, at det kunne vi godt bruge, men for en god opskyld, så brugte vi kun frisk frosset væv i vores studie. Du har også gjennomgående en diskussion med husholdningsgenene, og forklare lidt, at du forskyver sig lidt, og du varierer lidt og sådan. Kan du liksom fortælle lidt bakgrunden og historien om det, og hva slags erfaringer du gjorde, og hva du vil anbefale? Ja. Det er sådan så, at i det første studie, der brugte vi tre forskellige husholdningsgener, og vi endte så med at blive ved med at bruge det ene af dem, GAPDH, i studie 2 og 3. Ideen bag at bruge husholdningsgener, det er, at både ved den her Lumistar-metoden og RT-qPCR, så får man jo et arbitrært tal på, hvor meget RNA der er. For at kunne få et tal, som man kan sammenligne med andre studier og andet væv, så må man normalisere det. Og husholdningsgener, det er så en gruppe af RNA, som man har vedtaget, holder sig stabilt ligegyldigt, hvilket væv man er i. Grunden til, at vi så valgte at bruge GAPDH, det var, at når vi efter studie 1, så lavede vi en analyse af det, de resultater, man så ud til at ligge mere stabilt i forhold til de to andre husholdningsgener. Det var lidt lettere at bruge i og med, at 28S RNA det måtte fortyndes. Og så noget andet, som også var godt, det var, at vi fandt et studie, som var ganske stort, som undersøgte GAPDH-niveauet i forskellige typer væv, og det viste så, at så længe man holdt sig til det samme væv, f.eks. hjernevæv, så var GAPDH-niveauet ens. Så det var grunden til, at vi valgte 100. Jeg synes du beskrev godt, også under ditt foredrag, bruken av de to metodene. Hvis du skulle gi forskere litt gode råd og retningslinjer om bruken av de to, vil du kanskje bare utdype det litt nærmere, hva du vil anbefale og refleksjoner om det? Ja. Jeg tror, at det er svært å si hva jeg ville vælge en annen gang. Som sagt, så var jeg veldig fornøyd og veldig glad for å bruke denne Lumistar-metoden, fordi den var så enkel. Den store udfordring sådan rent forskningsmæssigt, det er jo, at man ved jo ikke som udgangspunkt, hvor meget RNA man har. Og hvis det varierer vældig fra væv til væv, så kan man have store problemer. Vi havde lidt problemer i vores studie, vi måtte køre nogle af vores målinger om, fordi at man kan sige, på Lumistar-apparatet, der indstiller man et vindue, og siger, okay, jeg vil gerne have resultater inden for det her niveau. Hvis man ligger uden for det, typisk over, så kan man ikke bruge de resultater til noget, og så må man køre de enkelte prøver om. Så hvis man ikke er klar over helt præcis, hvor man ligger i spektret, så vil jeg have brugt RT-qPCR, fordi så slipper man for det. Hvad er prisforskellen på de to? Nu var det heldigvis Henning Laursen, som betalte, så det er, vi snakker om, at et kit til ELISA, det i snit kan koste
10-20-30.000 kroner. Ja. Og RT-PCR, hvis det er noget, som man kører i store mængder, kan være nok så omkostningsfuldt. Lidt grann om immunhistokemi. Når man er opponent, så pleier man som kandidat å se litt på hva opponenten har skrevet om. Så jeg har jo pushet litt med krisensisiv om ideen, så du har kanskje forberedt deg litt på det. Men jeg må bare... Ved fortelle, så var jeg ikke klar over, hvilke meningiomer der var tale om, eller hvor meget det jeg havde haft. Det var bare et nummer. Desuden så er det sådan, at de her... Der står high power fields, det var det. Ja, hvad hedder det? Det som vi gjorde med MIP 1, det var, at jeg havde på forhånd udvalgt, hvor i præparatet jeg skulle tælle. Og så zoomede jeg så ned i de områder, og der hvor mikroskopet endte, der talte jeg så. De områder, som der var valgt ud, var det tilfældige områder, eller var det sådan hotspots? Nej, det var ikke hotspots. Nej, det var tilfældige punkter, ja. Tilfældige på den måde, at hvis du har vævet her, så tog jeg i... Der. Ja, for det er to prinsipielle måter å telle på, egentlig. Altså, det er hotspot, og så er det den. Ja. Og det er faktisk en studie som har vist at det er den metoden der også som på en måte gir prognostisk overlevelse, mens de aller fleste studiene velger da hotspot egentlig også og presenterer det. Og det kan vel også være årsaken til kanskje at hvis du ser på de medianverdiene dere fant, så ligger de langt lavere enn de som normalt er publisert. Ja. Så det kan kanskje være forklaringen på det. Jeg savner kanskje også litt at du hadde beskrevet litt, diskutert litt mye på verdier, kanskje. Ja. Har du noen kommentar til bildet der? Hvilke celler vil du ha valgt der og ikke? Ja, ja det er bra. Ja. Okay, hopp. Okay, jeg kan lige se, hvilke nogen der er med, men altså det vi havde lagt sådan et frame ind på billedet, ikke sandt? Og så lad os nu sige, at hvis frame gik her, så havde jeg jo valgt alle dem, som lå her og var hele celler. Men hvis nu frame gik sådan her, at den skar igennem den der, og den der, og så den der oppe for eksempel, så havde jeg taget de halve med, som lå langs den kant, men ikke hernede. Hva med intensiteten av fargingen? Hadde du noen kommentar til det? Når jeg var i tvivl, så spurgte jeg neuropatologen. Hadde det noen positiv kontroll da du gjorde immunfarving? Jeg savnet at du hadde positiv kontroll i materialmetoden. Hadde dere... Vi havde det på progesteron- og østrogenmålingerne. Der havde vi noget mammacancer. Men ikke på MIP1 og heller ikke på CD34. Kanskje ikke så nødvendig så lenge det er et tumorvev som man vet det er en proliferasjoni egentlig, men man burde kanskje hatt en tilkjent kontroll med hvor man vet at det normalt er selv en tonsill eller tarm. Ja, nå har jo du da kommet fram til en rekke data som du liksom skal sette sammen. Hvis du nå man skal prøve å gi en... Vi har jo forsøkt allerede, men hvis du skal prøve å sette sammen dette med at du har et meningiome som ligger utenfor hjernen, det med i hjernen, hvordan mekanismer kan du gi, på en måte prøve å gi en oppfatning av hvordan du på basis av dine undersøkelser kan forklare hjernedemet? Ja. Det kan jeg godt. Hvor lang tid har jeg? Så nu siger jeg, at det er noget hjernehinde, og så vokser et meningiom ud herfra. Så nu baserer jeg det her på vores egne resultater og lidt litteratur, som jeg har læst også.
det der er, det er, hvis man får iskemi, altså nedsat blodtilførsel til det her meningiom, så, så vil VEGF-A og, og neopilin, det vil stige. Så og det, er jo, det er jo typisk det, man oplever i tumorer, altså når de vokser, så mangler det en periode af blodtilførsel, og så, så kan der opstå tidspunkter med iskemi. Det, det antager jeg, at der også gør i meningiomet, og at det måske er derfor, at der er højere VEGF-A-produktion i det, og, og også neopilin-1 eventuelt. Det næste, der så sker, det er, mens det her meningiom så vokser, så kommer det her særligt VEGF-A'et til at påvirke meningiomet, sådan så at der sker en karvækst, altså en kapillærvækst. De kar, som man så får frem, kunne man forestille sig, at de er mere leaky, altså hvis man forestiller sig de her tight junctions, som sidder imellem kapillærerne. Der er lidt forskellige kaderin, okludin, zonal okkludans og sådan. Det kan være, at det bliver lidt dårligere i de her nye kapillærer, som bliver dannet. Og nu har man pludselig nogle dårlige kar, sådan så at hvis vi har blodet her, at så kan der slippe nogle proteiner ind i, først og fremmest ud i meningiomet her. Det der så sker, når at, vi får en influx af for eksempel proteiner, så vil de på grund af osmotisk trykgradientændring, så kan de trække vand med sig ud, og det kan, det kan ske igennem forskellige kanaler. Jeg har snakket lidt i studiet om, har nævnt aktoforiner, som er en vandkanal, som er påvist af højere meningiomer i samme område, hvor at VEGF-A også er forhøjet. Så på den måde så får man altså i første omgang en karproliferation i meningiomerne, der sker en flux af proteiner, det suger vand med sig på grund af sådan en osmotisk trykgradient, man får et, det vi kalder vasogens hjerneødem. Så er der et, nu nævnte jeg, at det havde været vældig godt, hvis vi kunne få et, hvis vi kunne snit med normalt hjernevæv og gerne i området her omkring meningiomet. Det er der nogle, selvfølgelig kinesere, som har foretaget. Deres studie var vældig interessant. Det er det eneste studie, som jeg har fundet, hvor man har peritumoralt hjerneødem. Det, som de fandt i deres studie, det var, at VEGF-A protein og messenger RNA, det var forhøjet i meningiomet, men hvis man så så på hjernevævet her omkring, så var det kun proteinet, som var forhøjet herude. Altså VEGF-A protein. Men ikke messenger RNA. Så det kunne jo tyde på, at messenger RNA, som er signalstoffet, som signalerer til cellen, at der skal dannes mere protein, at det foregår, så produktionen af VEGF-A, tror jeg, foregår i meningiomet, så sker der væskedannelse i meningiomet. På et eller andet tidspunkt, så render det over. Det kan være, at nogle af karrene vokser ud her. Det ser vi jo ikke typisk med de her grad 1 meningiomer. De vokser jo ikke invasivt. Så på en eller anden måde, så kommer det her VEGF-A over i hjernen, og så begynder vi at få samme problem i hjernevævet, som vi har i selve meningiomet. Litt av utfordringen her er jo at du har produksjonen i meningiomet, og så har du da reaksjonen i vev omkring. Hvordan kommer liksom VEGF derfra og inn? Det er jo et par artikler som også ser litt på PIA og blodtilførsel og som en begrensning. Har du noen kommentar til i studiene? Det er riktig. Der har vært mye snakk om at blodkar fra PIA, når de vokser ind i meningiomet, så er det på den måde, for eksempel VEGF-A kommer over i hjernevævet. Jeg giver ikke meget, det skal moderere mig lidt. Jeg tror ikke helt på de studier, fordi at det de også viser, der jeg refererer blandt andet til et studie, som viser, at jamen, de meningiompatienter, der havde højt VEGF-A, og hvor der var blodkar fra piger i meningiomet, de havde meget meningiom, eller undskyld, meget hjerneødem, men at dem, der ikke havde nogen af delene,
ikke havde hjerneødem. Men det, som han ligesom belejligt springer over i sin konklusion, det er, at de meningiomer, som havde højt VEGF-A, men ikke havde blodforsyning fra piger, de havde også et signifikant forhøjet hjerneødem. Så det var jo lidt interessant, at han havde sprunget over det. Så ser man så på et andet studie, hvor at der er en korrelation imellem mængden af VEGF-A og blodforsyning fra piger. Så kan man så sige, jamen, kommer der VEGF-A herud, fordi at der vokser kar ind i meningiomet, eller vokser der kar ind i meningiomet, fordi der er meget VEGF-A her i hønen eller ægget. Det er lidt vanskeligt. Du har jo for så vidt også sagt litt om dette, men det er en relativt sånn komplisert binding, og jeg mener også har sett at det ikke nødvendigvis er en kompetativ binding, men at det er litt andre bindingsmekanismer mellom neuropilin og sematorin 3A. Kan du forklare, bare liksom fortelle hvordan denne bindingen egentlig skjer? Ja, jeg tror, det som er vigtigt at vide der, det er, at der findes faktisk to typer af neuropilin 1. Der er en type neuropilin 1, som ligesom sidder i, hvis man forestiller sig, at VEGF-receptor 2 ligesom sidder her, ikke sant? Så kan der sidde noget neuropilin 1 her ved siden af. Og når der så kommer noget VEGF-A ned her, så kan den sætte sig ind på den her receptor, og samtidig så binder den så også til neuropilin 1. Det er sådan den ene måde, det kan ske på. Det andet, det er, at det her neuropilin 1-molekylet, den del af det, som binder VEGF, at den flyder rundt for sig selv herude. Og så binder VEGF derude. De studier, som vi fandt på det, så skulle forholdet mellem de to være, at det frie neuropilin 1 var vældig lav koncentration. Nej, var det jo om sådan løselig neuropilin også. Ja. Så, ja. Ja, da er det også andre forhold for hjerneødem. Ja. Jeg har da gjort meg ferdig med min opposisjon, og takker for god besvarelse fra din side. Og igjen, igjen på at jeg får lov til å stå her og komme kommentarer til ditt doktor særlighet. Tusen hjertelig. Takk så mye, Sverre. Det var en interessant innledning. Gode spørsmål og god diskusjon. Vi fortsetter med andre opponent René Laursen, som er kollega til oss fra Aalborg. Tak, Bjerke. Jeg vil også gerne sige tak til Københavns Universitet for at få mulighed for som neurokirurg kliniker at komme over og stille jer nogle spørgsmål og kommentarer til et projekt for at lige komme af pause. Jeg kan sådan lige sige, at for jer, som ikke kender til neurokirurgi, så er det her et særdeles interessant emne. De tit står rent operationsteknisk og skal fjerne en oftest godartet hjernesvulst, eller ikke, det er ikke en hjernesvulst, men en svulst, som påvirker hjernen. Og der er faktisk en stor sandsynlighed for, at når man er færdig med sin operation, så er patienten helbredt for sin sygdom og kan leve et forholdsvis normalt liv efterfølgende. Så det er meget vigtigt for os, at vi peroperativt skåner hjernen så meget som muligt og får meningiomet ud på mest skånsom måde. Så hvis vi kan komme af med det her peritumorale edem, som oftest er en hindring for os, så er det jo en meget, meget stor fordel, så projektet er særdeles interessant. Nu jeg har læst din PhD-afhandling igennem, så var det jo lidt en udfordring at forstå alle de her laboratoriemekanismer, så dem vil jo være sværere at tage sig af. Men jeg har nogle metodespørgsmål, som jeg er nødt til at stille dig. Allerførst, var du overhovedet i kontakt med de her meningiomasceller? I forbindelse med PhD-projektet, jeg nævnte jo, at økonomi var en af udfordringerne, så arbejdede jeg deltid på neurokirurgisk afdeling. Så der havde jeg 3 måneder på klinikken, og så en lille smule laboratoriearbejde siden af, og så havde jeg 3 måneder, hvor jeg bare lavede laboratoriearbejde.
Så jeg tror, jeg har mødt nogle af meningiomapatienterne, men jeg kan ikke nødvendigvis identificere dem, for jeg arbejder på klinikken i det tidsrum, hvor vi samlede vævet. Og grunden til, at jeg spørger dig, det er fordi, at vi skal lige snakke lidt om stivning og stivningbehandling. Fordi min erfaring gennem 15 år i løbbygning er nemlig, at når man ser de her meningiompatienter med deres peritumorale del, så er man oftest meget fristet til at give dem en ordentlig dosis stivning. Og jeg må sige, at det er de færreste patienter, der nogensinde har set, som har haft noget som helst effekt af stivning. Og du nævner jo også samtidig med i foredraget i dag og i din diskussion i PhD-afhandlingen, at I var inde og måle på, om der var forskel på, om patienterne havde fået stivning eller ej. Men hvad var det egentlig, I målte på? Man kan sige, det som vi målte, det var, at vi målte hjerneødemen, og så vi på to grupper. En gruppe, som havde fået stivningsbehandling, og en gruppe, som ikke havde fået stivningsbehandling. Og det, som var rationalt, det var, at jamen, hvis de her to grupper er forskellige fra hinanden, så burde der være en signifikant forskel mellem dem, som havde fået stivudbehandling, og dem, som ikke havde fået stivudbehandling. Og det var der også så længe, at man kun så på tumorstørrelsen, eller man kun så på ødemstørrelsen. Men når man så regner det her ødemindeks ud, som tager højde for størrelsen af tumoren, altså selvfølgelig, man kan forestille sig, at større tumorer får jo større ødemer også, så var der ikke nogen forskel mellem de to grupper. Og det, som vi var bekymrede for i studiet her, det var, at vi havde sådan en confounding factor, altså at vi havde to forskellige grupper af patienter, som vi så undersøgte for. Og det, hvis man skulle have gjort det her, sådan kørt det helt til dørs, så burde man jo have, så burde man have målt lidt på nogle markører for, hvor prednisolon virker osv. Problemet er, at det ved vi ikke, fordi det ligger så bredt. Der er nogle studier, der viser, at det kan hæmme VEGF-A, og ganske mange studier, som viser, at det lukker det her hul, som opstår imellem endotelcellerne. Så det var egentlig derfor, at vi undersøgte det. Jeg vil bare vide, er de her to grupper markant forskellige fra hinanden, eller er de ikke det? Og det, som jeg sådan egentlig kunne konkludere med, det var jo, at fra min erfaring fra afdelingen, så var der jo sådan generelt konsensus om, som du nævner, at stivudbehandling hjælper ikke rigtigt på hjerneødemet hos meningiompatienter. Men alligevel var der jo så halvdelen af meningiompatienterne, som rent faktisk fik stivudbehandling. Og det er jo, som du siger, det er en udfordring at operere på en patient, som har massivt ødem, så der gør man selvfølgelig alt for at få det ned. Og så er det måske også lidt vane med, at meningiompatienter giver man en stivudbehandling, så når de kommer ind, så får de her måske også stivudbehandling. Jeg skal ikke gøre mig klog på helt præcis, hvad mekanismen bag det ligger. Men det, som var lidt interessant, det var dem med store hjerneødem, der havde fået det, men det var også dem med store tumorer, som havde fået stivudbehandling. Så det virker, som om man ligesom giver det et lille pift, bare for at få det ødem ned. Og det er lidt afpræcist. Så det næste, jeg spørger dig om, det er, og det er også et emne, vi har diskuteret meget i neuroonkologiske kredse, hvor vi har været ved at udarbejde retningslinjer for behandlinger. Det er godt nok så primært hjernetusler. Men det er sådan en effektparameter, som resttumor, marker tilbage tumor. Og der har vi været inde og diskuteret meget med vores neuroonkologer, hvordan volumen bestemmer man til. Jeg kan ikke se, at I har så brugt en formel i din afhandling, ja, uden reference. Hvor er det også en, I har opfundet, ligesom jeres vandmetode? Nej, den har vi ikke selv. Det er, hvis du spørger det, hvis du stiller det her spørgsmål til radiologerne, så vil det sige, at jamen det er vældig svært at sige præcis, hvor stor tumor er. Det er vældig svært at sige noget om, hvor meget resttumor der er og sådan. Det, når jeg kiggede på litteraturen, og jeg var vældig interesseret i at have et sammenligningsgrundlag her også, så det, som egentlig er gennemgående, det er, at man har målt det lidt ligesom den figur, jeg viste. Der måler man bredden på tumor i tre planer, og så bruger man formen for en ellipse for at få størrelsen på tumor.
det er jo vældig godt, når man skal sammenligne med andre studier, og det er vældig godt, når man skal regne statistik ud, fordi at hvis størrelsen er lige meget forkert, plus og minus, fra patient til patient, så vil det i sidste ende udligne sig selv. Men i klinikken, så kan man ikke bruge den. Så synes jeg ikke, man skal bruge den metode til at bestemme præcis, hvor stor tumor er hos den enkelte patient. Fordi at, det er ikke så ofte, at det er perfekt ellipsoide, det er hjernetumor. Så metoden er brugt i alle andre studier, hvor vi har set på meningiomer, og den er overført lidt fra i gamle dage, hvor man brugte CT-scanninger, hvor man jo egentlig bare havde todimensionelle snit. Så har man ligesom målt det i to planer, og så sagt, at så stor var tumoren eller udlægget. Med MR-scanning, så har man så mulighed for at gøre det i det tredje plan også. Så det kan bruges i videnskabeligt arbejde, det bliver det også gjort, men i klinikken, så skal man være lidt varsom. Det kan give kirurgen et fingerpeger om, hvor stor tumor er, men du kan ikke sige noget om præcis, hvor stor den er, og så stå og måle på den bagefter og se, om du har fået alt med. Og det her med at gå ind og så se på resttumor bagefter, det er også vældig vanskeligt, for de anatomiske strukturer ændrer sig jo efterfølgende. Og så er der også, det er netop derfor, at vi, eller en af grundene til, at vi kun så på primære meningiomer. Vi så ikke på recidiv meningiomer. Og patienter, som var blevet opereret tidligere, dem eksploderede, fordi det gav for store problemer med altså artefakter i volumenberegninger. Okay. Svær, han har været lidt inde på det, men jeg bliver nødt til at spørge dig. Fordi når man læser din afhandling, så tænker man, ej, hvor kunne det være interessant at vide, hvad der foregår her. Ja. Ja. Og nu ved jeg godt, at vi befinder os i Danmark, og Kina er Kina. Men har I slet ikke overvejet at søge etisk komité om at få lov til at tage en biopsi-erfaring? Gjorde I det? Spurgte I med? Ja, vi fik faktisk tilladelse til at gøre det. Udfordringen lå lidt i at få stort nok patientmateriale, og vi har fået tilladelse til at tage prøve fra 25 patienter. Så det kan man jo gå videre med, hvis man vil. Det som vi vurderede lidt, og som vi kom frem til, det var, at vi ville gerne vide lidt mere om mekanismerne i meningiomet, før vi kastede os ud i at tage de her biopsier. For som vi jo fandt ud af, så var det jo pludselig de her akumatøse meningiomer, som var vældig interessante. Og man kan hurtigt komme ud i en situation, hvor man brænder sine 25 biopsier af på en gruppe, hvor man måske skulle have brugt 50, 75, 100. Så vi ville gerne tage den beslutning sådan lidt mere overvejet. Men muligheden er der, at vi har tilladelse fra etisk komité faktisk til at gå ind og tage de biopsier. Så du skal bare til, hvis... Det lyder meget interessant. Det synes jeg er rigtig, rigtig spændende. Fordi det er jo til, det er der, vi gerne vil. Så en anden ting, jeg også studsede lidt over, det var, at du var begrænset i at lave et sufficient antal målinger på MR, fordi det faktisk kun var 10, der var MR-scanner her. Der er ikke kun et tidspunkt, hvor du overvejer at inkludere andre afdelinger. Spørg ad i Odense, Aarhus og Aalborg, om du får lov til at låne præparater i de separatoriske millioner og deres MR-scanning. For jeg er ret sikker på, at de andre afdelinger, der MR-scanning er konsekvent af det, hvis har også gjort det for 6-7 år siden, da de kunne ikke starte. Jo, og det overvejede vi også. Og 6-7 år siden, der var det egentlig. Og det var så grunden til, at vi til at starte med bare valgte at bruge patienter fra neurokirurgiske afdeling her på Røde. Det var fordi, at vi vidste, at vi cirka opererede cirka 100 styk om året, og der mente vi, at det var så nok. Jeg var ikke klar over, at vi ville gå ind og se specifikt på de angiomatøse patienter til at begynde med. Når vi så fandt ud af det, så skulle vi faktisk ganske langt tilbage i tid. Jeg tror, at nu... Det er vel en 13 år siden, den første, jeg tror det er omkring årtusindskiftet, at nogle af de første angiomatøse patienter,
som vi så fandt frem til bagefter ligger. Så en af overvejelserne var selvfølgelig at tage kontakt til andre klinikker. Jeg nævnte en af de store udfordringer, det var, at jeg var ikke forbavset over, at det tog så lang tid. Og når vi fandt ud af, at vi gerne ville lave det her ambulatoriske studie, så var vi nået på et tidspunkt i PhD-studiet, hvor det egentlig skulle snart være færdigt. Og så på det stadie at gå ud og finde samarbejdspartnere på andre klinikker, det virkede lidt som en uoverkommelig udfordring. Så derfor så gravede vi vores eget materiale. Men jeg vil sige, at det havde været virkelig interessant at samle det for hele Danmark, og så få måske en 30 ambulatoriske meningiomer, som man kunne, som havde, man havde MR-scanning på. Det er rigtigt. Vi har også, vi havde på et tidspunkt en periode, som begyndte at interessere sig for det her, og jeg ved også, at vi har i hvert fald nogle stykker hver eneste år i Aalborg for min kundefelt. Jeg har egentlig ikke flere spørgsmål, men jeg vil bare sige til dig, at jeg synes, det er ærgerligt, at der nu har været en nødborger, en kommende nødborger, som har lavet noget videnskabeligt arbejde i nødomkogets rækken, fordi der er der ikke bare mange af, som så finder på noget helt andet. men sådan er det, at der er ikke en ordsprog, der hedder kærlighed over en eller anden, så det er ikke sådan, det er. Jeg vil også sige tak for, at du får lov til at komme her på måneden. Tak for at være indsat. Tak så mycket, René. Nu har vi möjlighet att få några spørsmål från auditoriet, hvis ni sitter och funderar på någonting. Vi har ingen ex-auditorieopposition, kan vi då glädja församlingen med. Jag har måske ett litet spørsmål, Damoun. Vi kan bara ställa det. Och nu är vi, alltså vi nervosjuger, vi är ju lite praktiska och vi ser ju denne meningiome, en kapsel, en hinna runt sig. Och då blir man igen lite förbausad när vi diskuterar hur ska denna VEGF-faktor komma ut genom den hinnan. Och kan man se forskel på preparaten om det är en sån kapsel eller om det är en massa blodkraft? Förstår du vad jag menar? Om det är transport via kärlen eller den försöker komma sig igenom på någon annan måte? Jeg vil ønske, at der var det. Problemet er selvfølgelig, når det er jo ikke altid, at meningiomerne bliver fjernet i et stykke. Det gør det jo mange gange. Og når det så først kommer over på laboratoriet, så er det vanskeligt at se noget sådan rent makroskopisk på den. Der var et studie, som faktisk var lidt interessant. Der havde de lavet immunohistokemi. Altså der var det de her snitbilleder, som de så havde farvet for VEGF-A. Og der var signifikant forskel på mængden af VEGF, som er mere centralt i tumor, og så mere ude mere PFR. Så det var lidt interessant, at der var sådan mere, der var mere VEGF-A herude. Om det er fordi, at det er der tumor vokser, og der derfor bliver produceret mere VEGF-A, det er en forklaring. En anden forklaring kunne være, at der foregår noget i papslen der. Og hvis man så samler det med det her kinesiske studie, som viste, at der var mere protein peritumoralt, men der ikke var noget RNA, så bliver det jo sådan lidt interessant at tænke i baner, at det på en eller anden måde, der foregår en proces her, og at det kommer op, at proteinet kommer op på den anden side. Men jeg kunne ikke finde nogen forklaring på helt præcis, hvordan det skulle foregå. Den andra kommentaren det är ju att vi har ju brukt steroider i många, många år i forskjellige doser och forskjellige regimer. Du skriver, intressant, på sidan 6 och före att framtiden kanske är att vi skulle kunna blockera den här growth factor med någon läkemedel. Och det är ju lite framtidsaspekter. Hur långt är vi där? Finns de läkemedlen tillgängliga? Ja, der er jo det her, at det hedder bevacizumab, eller sådan lidt mere på menneskesprog, Avastin, som bruges i dag. Man bruger det på to områder, altså onkologerne bruger det som adjuverende behandling, blandt andet til glioblastompatienter, men også metastaserende koloncancer, nyrecancer, brystkræft, ovariekræft,
Så en del forskellige krafttyper bruger man det. Og det er for at, det er for at hæmme den her angiogenesen karproliferation, så det er ikke på grund af edemdannelsen. Jeg ved, at øjespecialisterne de er begyndt at bruge det ganske meget for, til behandling af aldersrelateret makuladegeneration, som jo er en sygdom i retina, hvor at der foregår en karindvækst. Man ser det ved diabetes, man ser det ved, på grund af alder. Og der sprøjter det, altså de injicerer avastin ind i øjet på de her patienter. Og der får de så færre kar og mindre ødem i retina. De får et dårligere syn på grund af den der karindvækst og ødemdannelsen. Så faktisk mod ødemdannelse, hvis man kan kalde det, så bliver det allerede brugt af oftalmologer, og hver gang jeg har nævnt det her projekt, så bliver de veldig interesseret. Så man er nået ganske langt. Problemet er selvfølgelig, at der er en del bivirkninger med det her. Det tager, og det er jo derfor, man bruger det over for patienter, som har langt kommet cancer. Og øjelægerne de bruger det jo så lokal injektion. Jeg ved ikke, om man skulle så lave et borehul inden for neurokirurgien, og så injicere det ind i tumoren. Det kan man jo så tænke lidt over, men mulighederne er der. Jeg tror ikke, at vi er så langt derfra, men det kræver, at det her grundarbejde